Hvordan gjorde du det? Hvad? Det var bare lige sådan i tredje person ude af bilen. Ja, ja, det er jo tredje person spil, vi startede. Ja, det ved jeg godt, men det er hele tiden indtil videre, der har jeg kigget ud igennem dine øjne. Det ved jeg godt, det var fordi jeg satte den i first person, så jeg kiggede der en hel tid. Okay. Nu sætter jeg den bare i tredje. Okay. Du følger jo bare, hvad jeg sætter den til. Selvfølgelig. Om du er inde på cirklen nu, Jules? Ja. Det kan være, du skal lave en quick escape over i Rosniok. Det kræver lidt, at han sløver ned, fordi du dør, hvis du har mod den fart. Det er jo lige. Hvis man skal stoppe bilen. Og der holder en anden bil der. Kører han efter dig. Ja, jeg er med. Ja, der er der sådan en. Ja, det er bare der kører. Okay, fedt. Jeg er markeren med. Hvor blev vi skudt fra? Over fra den anden side af vejen. Af vejen. Du har et venner i, der. Ja, de er FK'er deroppe, ikke? De er der. Kør ind hjem. Det er sgu ikke den bil, vi kørte i før. Ja, lige FK'er deroppe. Åh! Fingert marker. Nå, han hoppede ud, eller? Ja. Okay. Om du har taget lidt skade, Kjell. Han ligger der død. Fedt. Det er optaget, eller hvad? Ja, ja, ja. Okay. Optaget Grand Theft Auto, hvor blev det skudt fra? Det er ikke alle mulige steder fra. Det andet sted. Hallo. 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 Det er næsten synd, du ikke er op. Det er kraftigt med sjov. Jeg spiller Grand Theft Auto i PUBG.
Vi hoppede ned et sted, og så var der nogle andre, der hoppede ned i retning over til en bil. Og der var så et andet hold, der hoppede ind i den bil der. De kørte så mig ned, men Jimmy han kunne hoppe ind i deres bil, selvom de sad derinde. Så han har siddet ind i den. Jeg sad som passager længe. Han sad som passager længe derinde. Og nu, var, så var der en anden bil, som vi hoppede ind i. Hvor der er en, der er død i en bil der. Det er ham. Dammit, og så kørte jeg selv i vandet nu. Så var der en anden bil, så løb Jimmy og markeren og passageret sidde og hoppede ud efter den bil. Så fik Jimmy overtaget i den bil. Og hans marker hoppede ind ved siden af mig. Så kørte jeg rundt med hans marker. Ja. Nu skal du til at dø, Jimmy. Nej, indtil videre kørte to ned. Nej, nu skal jeg til at dø, Per, kom her. Nu skal jeg lige have mig et våben her. Endelig har jeg fået mig et våben. Og det gør Red Dot Side der. Jeg kan ikke rigtig bruge sådan her. Og der var nogen i nærheden her, var der ikke? Jo, de var ikke så langt fra, tror jeg. Der var noget mere dernede. Ja, der var det våben, jeg skal dræbe folk med. Der var det noget mere. Are you rich? Der var masser af hus, der ikke er løbet. Ja, ja. Det var ikke løbet, løbet efter. Så det var det overfor, der blev løbet. Der løber en dernede. Nede ved bilen, nede ved bilen, nede ved bilen. Nej. Jeg skudt fra den anden side også her. Der var den ikke op. Ah. Du fik tre forsøg på ham, ikke? Ja, ja. Jeg fik der to kills. Ja, ja. Med bilen. Passager, ikke? Ja, det gør de ikke, men jeg fik...